Velkommen indenfor her i Unibet Expert TV-studiet. Vi skal afgøre det spanske mesterskab her i weekenden. Sidste spillerunde i La Liga. Real Madrid, ja, de skal vinde, og så skal de håbe på, at Barcelona sætter point til, fordi Barcelona jo er bedst indbyrdes. Og Real Madrid skal altså sikre sig sine tre sidste point på udebane mod Deportivo La Coruña, som intet har at spille for. Og jeg ved godt, at Real Madrid har en Champions League-finale, men der er trods alt lige 14 dage endnu, så der er vel ikke den, de har i tankerne. Nej, det er der nemlig, og det synes jeg er en faktor. Så, altså medmindre de frygter, at Cristiano Ronaldo eller Benzema bliver alvorligt skadet ved at spille den kamp der, så brænder de det hele af, tror jeg. Og jeg tror også, de kommer ud og kontrollerer fra start. Deportivo har lagt sig i, og bliver også splittet af andre hold, der gæstede dem i det her titelræs. Så jeg tror egentlig, det er ret velbetalt, synes jeg, at Real Madrid vinder begge halvleje og giver pænt over odds 2. Så det tror jeg egentlig, de gør. Og så må de jo vente og krydse alt, hvad de har for mirakelmeldinger fra Granada, som gør, at de kan blive mestre. Granada Barca. Ja, Granada Barca selvfølgelig. Jeg har også stor fidus til, at Real Madrid vinder kampen, og det har oddsætterne også rundt omkring, så derfor så er der ikke meget fidus at spille en sejr. Så jeg har også været nede og lede efter et eller andet, og jeg tror, at Real Madrid kommer ud med lyn og torden og lægger et pres på Deportivo, som er gået på sommerferie. Jeg tror, de vinder første halvleg. Jeg tror faktisk, de gør det med mere end ét mål, så jeg giver faktisk i første halvleg alene Deportivo en etmålsføring, og så tror jeg, at Real Madrid stadigvæk vinder halvlegen og får lagt det tryk og det pres, og så har ro på. Det lyder rigtig godt for mig, for jeg kan jo heller aldrig, altså Real bliver ikke spanske mester. Det gør de ikke. Men af hensyn til historiebøgerne, så skal vi jo helst have, at det ser tæt ud. Så jeg tror også på en målrig affære af flere årsager. Dels fordi den indbyrdes statistik mellem de her to hold, den hedder over de sidste 10 kampe, ingen Deportivo sejr, en uafgjort og 9 sejre til Real Madrid. Og relativt store sejre iblandt. Relativt store sejre, og vi ser et, godt nok i forrige runde, der slog Deportivo et sikkert træt Villarreal-hold, men ellers så lukker de jo konsekvent mål ind. Sagt nævnt selv, at de var blevet splittet af andre. Det kunne måske være de der 8-0 fra Barcelona, som du tænkte på. Og man skal heller ikke glemme, at deres første målmand, German Lux, og deres anden målmand, Augusto Fabri, har været uden skader længe. Så det er reelt set deres tredje keeper, der står. De har ikke noget at spille for. Så, hvis du taber 0-8 på hjemmebane, så har du også tabt din stolthed, vil jeg sige. Så jeg vil gerne have, at Real Madrid bruger Deportivo som skyde til. Altså Deportivo må for min skyld også gerne være med. Fordi skal vi have værdi i det her, så skal vi ud i et Asian Handicap over 4 mål. Ja, masser af mål, når Deportivo altså møder Real Madrid. Det tror jeg også på, og som du siger, sagt, der er 14 dage til Champions League-finalen, så man skal også holde spillerne i gang, han havde sagt, så det bliver formentlig ægheden, der stiller til start fra Real Madrid. Og derfor så vinder de klart her i vores bog, og ligger det lille sidste smule pres, der skal lægges på Barcelona i kampen om det spanske mesterskab.